Finale, vi var vidne til. B121 og Næsby leverede en finale ud over det helt sædvanlige. Vi kunne ikke få afgjort den i ordinær spilletid, måtte ud i forlænget spilletid. Og desværre kan man sige, for pigerne fra Næsby, så var det B121, der trækkte det længste strå. Men først og fremmest skal vi lige se Næsby over til at sige tillykke med deres anden plads. Giv en stor hånd. Vi kan eventuelt lave nogle date med drengene fra Nørrebro, og så mødes til The Voice 2011 i Tivoli. Giv lige pigerne en stor håndslykke med andenpladsen. B121 viste også for morgenstunden af super god fodbold, og var også i finalen den, der havde is i maven til det sidste og scorede målet i den forlængede spilletid til stor jubel for dem selv og for fansene rundt omkring. Giv lige B121 en hånd, de vinder af U15 Street Soccer Challenge 2011 for U15 piger. Stor hånd. Tillykke med det, piger. I vinder også landskampstrøjer. Selvfølgelig fra det nu landskampsspiller til en helt sindssygt spændende EM-kvalifikationskamp mellem Danmark og Portugal. Og ikke mindst, så vinder I en lækker stor pokal, så alle hjemme i byen, Nykøbing Falster, kan se det i hjertet af det DBU Street Soccer Challenge mester, så vi kan prale lidt med. B121, giv min hånd igen. Og hos pigerne var der også rigtig mange gode præstationer. Fik virkelig vist, at piger kan dele med at spille fodbold, gode tekniske detaljer. Så jeg ved, at dommerjuryen har haft svært ved at vælge mellem alle de gode piger, der har været. Det blev en spiller fra vinderholdet B121, som løb med sejren. Flemming over overrækker, vi er ikke helt sikre på navnet, nemlig kommer her. Tillykke med det. Og det var altså Rikke fra B121, som løber med den nye Sony Ericsson Xperia-telefonen, så vi også skal ringe hele vejen ned til Nykøbing og fortælle veninderne, at det var hende, der blev turneringens bedste spiller. Giv Rikke en stor hånd. Men det siger vi tusind tak til U15-holdene, som har rejst fra hele landet til at komme på rådspladsen. Tak fordi I var med til at gøre det en god formiddag. Bliv her på 18, gå i gang om et kort øje.